Rudi, nyt samarbejde med Grønland. Hvordan er det kommet i stand? Jamen, jeg har lært den grønlandske landstræner at kende, da han var i praktik hos mig her i B93, hvor han fulgte B93 og mig i 10 dage i tid, og vi faldt i rigtig god hak og blev rigtig gode venner. Og han inviterede mig op til Grønland for at se, hvilke slags forhold de havde, og vise, hvordan han trænede med det grønlandske landshold. Det udmyndede sig faktisk i et samarbejde, hvor det grønlandske fodboldforbund vil sende de bedste grønlandske spillere her til B93 og prøvetræne og så videre, samtidig med, at vi skal have en træningskamp mod dem på Østerbro Stadion, inden de skal til de uofficielle VM. Så det er utroligt spændende. Men det er sådan en træningskamp. Hvad forventer du af den? Altså sidst, jeg var spillet landskamp i Danmark, var der 5.000 mennesker i Valby Jespark. Jamen det er jo det, der er rigtig sjovt. Det er, at vi prøver at tænke nyt her i 93, så vi prøver at tænke lidt anderledes. Og at vi kan hjælpe det grønlandske fodboldforbund og det grønlandske landshold til at gøre sig klar til VM er jo fantastisk. Samtidig med, hvis vi kan få en god oplevelse på Østerbro Stadion, det gør jo bare helt unikt for B93. Du nævner, at vi skal have 2-3 spillere til prøvetræning, men hvordan er niveauet hos de grønlandske spillere? Jeg trænede det grønlandske landshold, der var deroppe, og de har lige slået Danmark i futsal. De er nogle fantastiske individualister. Det, de mangler, det er noget holdtaktisk. Men jeg vil sige, at dem, jeg så, de er rigtig spændende, og jeg ved, at her til sommer får vi nogen til prøvetræning. Så jeg ser frem til det, og så ser vi manden. De kommer for at lære en masse, men hvad kan vi lære af dem? Jamen, det er jo kultur. Altså, jeg kommer derop, hvor jeg bliver kørt direkte over på deres stadion, hvor der er en grusbane med is på, og det træner de bare på. Her i Danmark, der har vi tendenser til at brokke os over, hvis vejret blæser, eller der er lidt sne, så det er helt klart en anden kultur, men samtidig også, at der bliver tingene bliver ikke bare for givet op på Grønland. Så jeg synes, at vi lærer noget af en anden kultur, hvor de arbejder lidt hårdere for tingene.